Jeg sidder jo her og gør klar til aftenens forestilling på Teater V, Alby. For aftenens forestilling, King Lear, skal vi lige smække op til. Vi skal jo så på en lidt større turné næste år, hvor blandt andet vi kommer jo til Vestsjællands Teaterkreds, nærmere Slagelse, og skal spille den her forestilling for jer. Det glæder vi os utrolig meget til. Jeg tror, det bliver meget spændende. Vi ved, det er meget spændende. Folk her i Valby er vildt begejstrede for den. Det handler jo om den her konge, der har de her tre døtre, der skal dele kongeriget. Og det bliver meget svært både for ham og for døtrene. De slår hinanden ihjel. Det er jo Shakespeare. Men jeg tror, det bliver en meget spændende forestilling. Udover mig selv, så kan man se i baggrunden, der sidder Julie og sminker sig. Hun er musiker. Og hvis kameraet bliver vendt om, så kan man se den anden medspiller, Thomas Clausen Rønne. Kan du vende kameraet, Thomas, så de også kan se dig? Ja. Der er han. Jamen, vi glæder os til Slagelse. Ha' det godt.